Vi står her i Ecuadors regnskov og er i gang med at skulle indtage en virkelig specialitet, en delikatesse. Det er en billelarve, som søger ind i en bestemt palme, og vores gode ven her har lige hugget en ud, og her er den. De gnaver sig simpelthen ind og lever her. En stor, fed larve med nogle store kindbakker, og nu har jeg ikke prøvet at spise dem her før, men det er det man gør, de er meget næringsrige. Man holder altså fast her i hovedet, sådan man ikke bliver bidt i tungen, og så starter man her i bagenden med at tygge løs. Det skulle være meget delikat. Det smager lidt frugtet, er egentlig ikke ubehageligt ud over det seje skind selvfølgelig. Og nu er den jo død, så nu er der kun hovedet tilbage, og væk med det.